We're here at GoBoat today to talk to people about the Copenhagen Initiative and figure out what it's all about. Før vi havde Connie, så prøvede vi at undgå egentlig at få mennesker med, fordi at det var for besværligt. Det var meget noget, der påvirkede, hvordan vores content kom til at se ud. Vi beskød det på ryggen, hvor folk ikke ligesom kunne være genkendelige. Så censurerer man jo lidt på sig selv i forhold til det kreative. Det løser Connie jo ret meget, både fordi det er nemt ligesom bare at vise dem den her, i stedet for at få dem til at skrive under der. Så på den måde så er det jo helt sikkert sluppet noget kreativitet fri. Jeg synes, det er vildt smart, at man kan lave de her sign tags. Jeg kan lave en formular i dag, og så kan jeg bare sætte det op med den her QR-kode og super let ligesom videreformidle det til folk. Vi har jo brugt meget Connies templates, og så er jo egentlig bare bygget vores datakrav ind i det, i stedet for at vi har skulle bygge det hele fra bunden. Så det har jo været super fedt. Vi skal ikke stå og monge rundt med en masse papir. Vi kan egentlig bare få dem til at signe den her. Og så er det jo rigtig godt, at vi har en meget let måde at få styr på samtykke. Det er noget, vores organisation går rigtig meget op i, og også noget, vi som statsfinansieret organisation jo heller ikke sådan kan svække på datasikkerheden. Og så spiller det. Tænk, hvis I havde papir, man herude. Ja, så var det måske flået. Vandet er blevet til skrald, altså.